Vinderen af årets læreplads er indstillet af mediegrafiker-eleven Josefine Jacobsen. Giv en stor hånd til Visit Sydsjælland og Møn. Det at blive årets læreplads på Roskilde Tekniske Skole, det er jo en kæmpe ære. Altså vi bliver helt paf, fordi vi er vant til at vinde markedsføringspriser for grafik og video og alle de andre fede ting, vi går og laver. Men at vinde en pris for at være en god arbejdsplads, altså det har vi ikke prøvet før. Det er en kæmpe ære og dejligt, at man kan få lov til at vinde så stor en pris. Men for at være en god læreplads, så går vi meget op i at følge vores elev hele vejen igennem, holde ens samtaler, sørge for at udfordre eleven så godt som muligt. Vi giver rigtig meget ansvar fra os, så eleven er med til bureausamtaler, med ude og optage dronevideoer, med ude i feltet på alt det, vi går og laver. Det betyder meget for os, at eleven er en del af virksomheden, og ikke bare en elev, som vi henter ind tilfældigt. Det er virkelig en del af hele virksomheden.